Velkommen til Aktie med Friis den her uge. Jeg har taget Ole Søberg med mig fra Nordic Investment Partners. Han får lov til at præsentere sig selv lidt. Vi starter normalt ud lige med at køre lidt af ugens begivenheder igennem. Og ellers så har jeg forberedt nogle spørgsmål til Ole. Han var faktisk vores første gæst i det nye år, og der kom vi jo med nogle projections på året, og det er jo altid godt at få lov til forsvare sig lidt senere. Jeg synes nu, de har været ramt rimelig godt, men der er sket nogle ændringer, så hvad er der sket i Q1, og har det ændret lidt på Oles holdninger til, hvad vi ligesom kan se resten af året, bliver sådan lidt temaet for de spørgsmål, jeg har tænkt mig at stille ham. Men hvis jeg ligesom skal gå igennem den her uge, det ser ud som om, vi er ved at forberede os til regnskabssæsonen. Og som altid, undskyld, I kan stille spørgsmål ude i højre side. Bare gør det løbende, så skal vi nok prøve at svare på dem til sidst. Jeg synes egentlig, vi har haft op til den her uge og den her påskeferie, der var der egentlig lidt negative tendenser i markedet på renter, inflation osv., men markedet er ligesom kommet over det, og jeg ser det egentlig, de ser frem til den her meget stærke US-regnskabssæson. Hvis vi skal prøve at se på dataene, 23% forventede EPS-vækst. Ja, det er selvfølgelig et kvartal, som var et måned ramt af corona, måske halvanden måned, men der er 6% stigninger i forventningerne op til, altså bare på første kvartal, og vi har allerede fået 13 ud af 16 selskaber, der både er slået på EPS og omsætning. Så du ved, den der tendens, vi så for Q3 og Q4, at selskaberne klarer sig altså godt igennem den her periode, ser ud til at ligge, og det trækker altså markederne op. Og derfor sådan lidt nyt begreb, end det, der hedder GARP, altså Growth at a Reasonable Price. Og igen begynder nogle af tech-selskaberne også ligesom at sige, jamen, vi ved jo, de kommer med rigtig stærke regnskaber, ikke? Det kan godt være, at vi er i en value-rotation, hvor vi har smidt dem ud, men nu kommer der altså regnskaber, ikke? Og de er jo rimelig indekstunge, ikke? Så de har selvfølgelig også været med til at trække tingene op, ikke? Og tesen har jo altid været i de her store tech-giganter, at ja, de er dyre, men de er også høj vækst, ikke? Den, jeg nok har haft størst problemer med i den her uge, og derfor kommer Ole allerede på banen, det er, hvorfor er udsigten til 7-9% EPS-fald på Bidens skatteplan? Hvorfor har det ikke bidt mere i markedet? Og jeg har stillet spørgsmålstegn, fordi jeg har ikke rigtig fundet svar endnu, Ole. Har du bud? Nej. Jo, jeg har et, det er ikke et bud, det er et gæt. Det er, altså du er helt, når skatten går fra 21-28%, så eller lige, så giver det et EPS-fald på 9%. Så knaldede jeg det over i min matrix, for at finde ud af, hvad NPV-værdien af det her i forskellige scenarier fremadrettet. Og så gik min fair value på S&P 500, gik fra 4100 ned til 3700. Så hvorfor i verden ligger vi ikke der? Det må være, fordi markedet ikke tror på, at det her sker. Og hvis det sker, så får du en bedre balancering af budgettet i USA, og den vej rundt er der nogle andre ting, der bevæger sig på risikomarkedet, eller på risikoopfattelsen. Og den vej rundt, så gætter jeg, at det er derfor, aktien ligger godt. Det kan også være, det du har nederst på din slide her, Asetek, de kom jo med en opjustering forleden dag, ikke? Den har jeg faktisk i min fond. Jeg har også Micron i min fond, og Micron kom med tal her den 31. marts. Super stærk performance. Altså hele semiconductor-markedet, det buller der ud af. Så hvis du kan få et træk på alt det, som egentlig er god vækst, så kan du få en indtjeningsløft, der er højere end det, som markedet for øjeblikket venter. Og det er også det, altså det er mit svar her, altså der er en af vores seere, der siger, at sandsynligheden af mange kommentatorer er, at de tror ikke på, at han får den gennemført. Jeg er faktisk ikke så sikker, fordi han har et demokratisk flertal, han har en borgerstemning imod sig, at Trumps skatteplaner faktisk ikke lykkes, du ved, med at gøre middelklassen rigere, og hans, ud over corporate taxation, så har han jo altså også targetet plus $400,000 personerne, der virkelig får et spark opad, hvor han sådan set har lovet fuldstændig at holde middelklassen fri. Så jeg er ikke så sikker på, at jeg er enig om, at en del af forklaringen må være, at vi ikke ser det som særlig sandsynligt. En del af forklaringen er nok, at vi kigger ind i de her virksomhedsresultater og ignorerer det lige nu. Men jeg er måske ikke så enig i, at det er så usandsynligt, at han får den igennem, fordi han faktisk får takket et relativt lille crowd af den amerikanske befolkning, og han har vælgerbefolkningen med sig. Men det er da et muligt scenarie, han aldrig får det gennemført, og det er da også været, det er derfor, vi ikke har priset det ind. Men du har, hvis du tager første, altså EPS-tallene ved udgangen af år 2000, ikke? Ja, 2020, der er de blevet løftet for indtjening 2021 og 2022. De er løftet med cirka 5% på bare det, der er sket, og den guidance, der er givet. Ikke? Så kommer der en opdatering nu her, så lad os sige, det bliver yderligere 4% på det der. Ikke? Så er vi faktisk inde på, så skal markedet kun falde en 5%. Så hvis
altså hvis du tager og øger skatten, så reducerer du også aktiviteten en lille smule, ikke? Det vil sige, at renten skal ikke stige så meget, som ellers måske var frygtet. Og jeg så lige, de 10-årige amerikanere, de er gået ned 10-15 basispunkter nu fra toppen, ikke? Jo. Så altså, det er ligesom gået i cirkus, eller tivoli, med de der bjørne, du skal prøve at skyde, mens de bevæger sig rundt, ikke? Ja. Det kører jo alle mulige retninger, det her. Så det er ganske svært at lige sige, hvorfor at det ikke har gjort noget endnu. Men det var også det svar, jeg regnede med, for jeg synes uanset, hvor jeg har spurgt hen. Men det var egentlig også bare lige mere fra highlighten, at der ligger nogle ting derude og rode bagved, og det er også lidt det, vi skal snakke om lidt senere. Altså, du ved, vi kan godt lige pludselig få en positiv fokus på den her indtjeningsvækst, der er i selskaber, men der ligger stadigvæk nogle ting at rode ude bagved. Jeg fik et spørgsmål også på Vestas og holdningen til ordreindgangen, og jeg synes egentlig, at det er ikke noget, der bekymrer mig, og det er selvfølgelig hårdt sagt, men vi fik jo den her Green Deal i den her uge, og jeg tror egentlig, en del af forklaringen ligger på, at du ved, vi får nogle lidt lavere ordreindgange hos Vestas, fordi det store problem i Vestas-casen har hele tiden været 2022-2023 udløb af de her skattereformer på vind. Hvad sker der så med, hvad nu det hedder, med Vestas? Altså det er et stort hul, de selv regnede med at falde ned i, og Biden var jo netop i den her uge ude at sige, at hvad nu det hedder, at det regner han med at forlænge 10 år. Og det vil sige, at virksomhederne har ikke brug for at lægge de her ordre så hurtigt som muligt for at bare fordele 40 og 60, eller 60, 40 og 20 af de her, du ved, det der. Så det bekymrer mig egentlig ikke særlig meget, og det er selvfølgelig hårdt sagt, og det er ikke fordi, at jeg tror på nemme regnskaber for Vestas den kommende tid, men sådan den langsigtede case, synes jeg egentlig, og en forklaring på, hvorfor jeg tror, vi ser nogle lavere ordreindgang her på den korte bane, det er, at vi får forlænget de her skatteordninger. Jeg ved ikke, om det er en, du har jo liggende i porteføljen, Ole, og har en... Nej, det har jeg ikke. Jeg har den på det, der hedder ude på bænken, hvor den sidder og hygger sig, og så kan den komme ind på banen. Men jeg har 150 selskaber i alt, hvor jeg 25 hele tiden er inde på banen. Så det er ligesom to fodboldhold med en hel masse spillere, der bare sidder og venter at komme ind. Faktisk har Vestas aldrig været... I de første 2,5 år af fondens levetid har Vestas ikke været inde endnu. Det har så været en fejl, for den havde kun bidrage okay. Men ja, men sådan det. Men det er sådan lidt min forklaring på, at vi, jeg tror, at vi skal forvente nogle lavere ordre engang på Vestas, men til gengæld så kommer vi ikke i det der kæmpe hul, og du ved, bare gå 1,5 år tilbage, der var det faktisk den største problem i investeringscasen i Vestas. Det var jo, at hvorfor egentlig købe ind i den, ikke? Fordi der venter det her hul herud, og derude på den anden side af det, der bliver det godt igen, men du ved, som investor, så den levner sig ud, men jeg tror også, det koster på ordreindgangen her på den korte bane. Ellers teknologi, og det kan du jo snakke med lidt med om, Ole, semiconductor. Altså, vi har fået teknologiløft, vi har fået faldende renter, stabilisering af renterne, det er selvfølgelig med til at løfte. Men jeg tror også, ugen forinden, hvor vi sådan gik og holdt lidt påske, der var der et ret godt løft til hele semiconductor-sektoren. Og det er jo sådan en early indicator for hele teknologisektoren. Jeg ved ikke, om du kan fortælle lidt om det, Ole. Jamen, jeg har omkring... altså, Nordic Investment Partners, det er jo mit firma, ikke? Og så har jeg lavet en fond i Advice Capital, som hedder Vision Fund. Den skal øvrigt på børs til juni, når Finanstilsynet lige har sat de sidste stempler. Så det er på vej. Men der ligger en del. Jeg har 5 semiconductor-aktier lige for øjeblikket, og det går faktisk meget, meget bedre, end man overhovedet kunne have regnet med. Hvis man tager det helt overordnet, så 2021, da vi sad ved den her tid sidste år, så var forventet omsætning for hele industrien i indværende år, den var 475 milliarder dollar. Og lige nu, de seneste opdateringer, det betyder, at den er 525 milliarder. Jeg tror, vi ender muligvis helt op på 550 milliarder dollar i omsætning. Og målet om, at det skulle være 1 trilliard dollar i semiconductor sales hen i 2030, der er noget, der ligner, at vi allerede derhen i år 2028. Så den der branche, den kommer til at bare være en af de vigtigste brancher i hele aktiemarkedet de næste mange år. Den er jo ofte det, man kalder en early indicator for, hvor godt går det i samfundet, fordi vi er meget mere teknologipræget, og hvor godt går det egentlig for teknologisektoren, ikke? Hvor mange mobiltelefoner sælger Apple, hvor mange biler bliver der solgt? Jeg ved godt, der er shortest derude, og det er måske noget af forklaringerne på problemerne, men den der early indicator for, at vi, jeg tror, vi begge to tror på sindssygt gode regnskaber i de kommende kvartaler for selskaberne, og det er en powerful ting i aktiemarkedet, der er nogle early tegn på, at det nok er korrekt. Ja, der jeg fandt lige over noget i går morges, at Apple, de har nu booket 5G-chipproduktionen hos TSMC nede i Taiwan, således at der ikke er nogen andre, der kan komme til fadet før henne i midten af 2022.
Og det er meget bullish set fra Apples side. Det tager at lave en af de der 5G-chips, det tager 26 uger. Så det, de booker nu her af produktionskapacitet, det er altså først noget, som egentlig rammer julehandlen. Så dem, som skal lave noget til julehandlen 2022, de skal til at komme ud af klappen nu. Og det er det, der gør, at der er de her shortages på semiconductors. De er blevet så kompliceret at lave, at produktionstiden, det er ikke bare lige noget, man laver sådan fra den ene dag til den anden. Og så det bliver det. Og en del af forklaringen på den lavere rente, hvis vi kan gå i den her uge, det er jo også det her, altså, han var jo, altså de er jo virkelig dovish, de her, altså, de, og de har fået muligvis styr over markedet på renterne, ikke? Altså, du ved, de bliver ved med at sige, at de har våben mod den her midlertidige inflation, og det kommer vi lidt ind på senere, så det er bare lige for at nævne den. Og så har jeg jo måske, du ved, normalt så skal jeg jo passe på med vores kundecases og praise en case, men Ole, Asetek, opjustering i den her uge meget tidligt på året. Du ved, der var nogen, der frygtede lidt, at det var en corona-case, ikke, på alle de her gamer, der sad herhjemme. Jeg ved ikke, om du har haft tid til at kigge ind på den her opjustering. Jamen, det har jeg i højeste grad, fordi jeg købte Asetek på 20-30 kroner i 19. Jeg mødte selskabet nogle gange dengang, det lå på den anden side 100 kroner der for nogle år siden, og så gik det hele ned, når jeg var hjem, i hvert fald aktiekursmæssigt, og tænkte, det var et meget godt tidspunkt at pille op i den, men der var ikke nogen, der dækkede den, så det var nødt til at lave alt due diligence selv, så jeg har nogle fine modeller, og min, nu har jeg ikke set jeres NPV, men der er en anden commissioned research, som siger, at den er 150 kroner værd per aktie. Jeg lander noget højere, men ikke meget højere, lidt i underkanten af 200, forudsat, at de kan blive ved med at levere. Det, som jeg synes er mega fedt ved den opdatering, ikke? Det er, at den kommer tidligt i året. Asetek har kun en måneds visibilitet på deres ordre, så når de tør at tage guidance, revenue growth guidance fra 15% op til 25% her i april måned, så er det altså, fordi de kan se noget lidt senere på året, som de tør melde ud om. Så det er jo en positiv nyhed. Jamen, jeg kan ikke udtale mig om vores NPV, men når jeg sidder og kigger på nøgletallene og kigger på deres 2025 forventninger, så ligger det muligvis også højere end, altså, end det, den anden commission, the research. Altså, der er to ting. Den ene, det er faktisk en positiv ting at være bange over, kan man sige. Men det er jo faktisk et selskab, der kan overtages. Så det er jo ret trist, at det bliver overtaget, uden at det bliver til fuld strategisk værdi. Den anden ting er på, de havde den kapitalmarkedsdag her i start marts, ja, hvor der kommer nu sådan et ben, hvor de går lidt over i spillemaskiner, eller sådan noget, der minder om arcade games. Du sidder i et bur derinde i en stol med skærmene foran dig, og sidder og kan ryste, når du kører over et humpel på. Det er et meget, meget interessant område også, ja. Jeg har kigget lidt bagud på kontoret og set, om hvor er der plads til den henne. jeg synes, det hvor selskabet, det hvor det helt store potentiale er, det er den dag, at vi for på datacentrene for vandkølet processer i stedet for de der kæmpe haller, hvor der bare blæser kold luft ind igennem, som egentlig er ret uøkonomisk og CO2-forbrugende. Der kan Asetek's teknologi, den kan virkelig ændre det, i og med at du tager det kølede vand, eller vandet bliver varmt, når du kører igennem, og så kører det ud i fjernvarmen bagefter. Og det fungerer i Aalborg, så det er bare et spørgsmål at rulle ud nogle flere steder, så har du faktisk et nyt ben, der vokser, eller det er et etableret ben allerede, men det kan vokse så meget, meget større, end jeg tror, vi kan forestille os. Men der er ikke nogen 100% garanti for det på nuværende tidspunkt. Så det må man bare sige. Og det er selskabet jo også fuldstændig på, at politikerne skal ind på den her bane, du ved, for at presse det her igennem, fordi du ved, der er sådan en early adoption 4 i det der, så det, man skal ikke prøve at hype den for meget, fordi selskabet er selv fuldstændig klar over, men kommer politikerne på banen og tvinger datacenterne til at gøre det, og så ligger der et kæmpe ben derude, det er fuldstændig enig i. Nå, Ole, nu fik vi næsten snakket alt for langt om den her uge, men jeg synes, vi kom godt rundt omkring. Du kan jo lige starte med at præsentere, hvad det er, du sidder og laver, Ole, bare lige hurtigt. Jeg kan se, at nogle af dem, der deltager, de ved jo godt, hvad jeg har lavet tidligere, ikke? Men jeg har jo lavet det her i en evighed, i hvert fald siden de tidlige 80'er. Og så har jeg raffineret min arbejdsmetode og sådan noget, hvordan investerer jeg. Og jeg har faktisk været, som der stod på min Bloomberg-skærm i 90'erne, go for growth. Jeg har altid været interesseret i vækstselskaber, men hvor man kan købe dem på et tidspunkt, hvor de ikke er sindssygt vurderet. For øjeblikket så er det faktisk ret nemt at finde selskaber, som er growth at any price,
Men jeg kører altså growth at a reasonable price, og det lykkedes i indværende år. Jeg har lavet en fond, der hedder Advice Capital Vision Fund. Den steg 23% sidste år, og indtil videre er jeg op 17% i år efter fees. Så det er egentlig ret fornuftigt afkast. Og de her updates, jeg leverer ikke alle selskaberne i dem, som ligger inde på hjemmesiden, og det er det, som jeg sender til dig, Michael, men det er kun til investorerne, det bliver lukket ned, og når vi går på før, så er det efter 3 måneders forsinkelse på data. Men det skal nok komme. Så de her, det er mere sådan inspirationspapirer, som jeg også bruger i nogle andre sammenhænge, blandt andet den der lille konferenceholder, der hedder Nordic Value, og så nogle tilsvarende konferencer rundt omkring i verden, jeg deltager i, så er det i et år, det så meget, eller sidste 12 måneder har det været digitalt, men der er faktisk en del af sådan nogle investorkonferencer til personer og små family offices, som er interesseret, som er super inspirerende. Så det er min indspil til det. Hvis vi lige løber... Jamen, jeg ved ikke, om vi skal bare skære. Jo, og det er jo lidt det her, er der sket noget med dine forventninger og sådan lidt, du ved, altså de her inflationsforventninger og renteforventninger, har det ændret sådan lidt dit syn på 2021 risikomæssigt, og hvor man skal hen af, og afkast performance-mæssigt, hvad man kan forvente af markedet? Du ved, jeg hakker det op i nogle forskellige komponenter, ikke? Så den ene, det er indtjeningsvæksten. Det vi startede ud i indværende år, allerede på nuværende tidspunkt, er indtjening faktisk 5% højere end de forventninger, der var for bare 3-4 måneder siden, ikke? Jeg kunne godt forestille mig, at de får et løft yderligere opad, alene fordi, hvis du tager makrotallene, så er GDP-væksten, den er gået fra ca. 4,4% estimat hen til 6,2% fra IMF i sidste uge. Jeg tror, det er i den, jeg lavede før IMF kom ud, der skrev 5,5%. Ikke? Så der er altså mega medvind på indtjeningen. Men det er selvfølgelig også det, der har skubbet aktiekurs eller renteniveauet lidt op. Og når du putter det ind i dine tilbagediskonteringer, så er det klart, så skal det koste specielt på de aktier, som lever af noget indtjening, der først findes på den anden side af 2026 eller 2030. Der bliver tilbagediskonteringen en ret dyr faktor. Det har du set her det sidste stykke tid. Jeg tror, året stadigvæk ender som et 15-20% år, men jeg vil ikke undre mig, at det går, hvis renten holder sig lav, og der kommer sådan en inflationsboble her til sommer, men når vi er henne på den anden side af sommerferien, så bliver basistallene for efteråret 2020, og når vi bevæger os længere hen, så bliver de jo højere, og dermed falder inflationen sådan rent objektivt igen. Mm. Så det er mere, hvordan håndterer vi den her periode, vi skal igennem. Så jeg håber på, at markedet kan se igennem. Hvis det ikke kan, så er vi nok ude i en korrektion på 10% eller noget af den stil. Men det skal man jo bare... Altså det er jo den sædvanlige garden party version af, hvad der sker på aktiemarkederne. Så du er egentlig enig med centralbankerne i, at det er midlertidigt, at det bliver ikke sticky, altså det bliver ikke forankret inflationsforventninger, der stiger, og du ved, bliver forankret også på den anden side af sommeren. Det ligger jeg jo også selv til, den formodning. Ja, ikke? Den ligger du også til. Altså beskæftigelsesmarkedet, det er jo stadigvæk præget af, at der er alt for mange arbejdsløse, så der kommer ikke løninflation. Det kan godt være, der kommer løninflation i nogle lommer, hvor det er svært at finde personer, men generelt set ikke. På råvaresiden er der været lidt shortage, og på semiconductor, så har der været, at det kommer til at blive normaliseret, når vi kommer lidt længere hen. Helt generelt, så tror jeg, de næste 10 år, vi går fra, at teknologi var en relativt lille del af økonomien, nu er den måske 8-9%, eller sådan noget af det hele, der er egentlig rent teknologidrevet. Men jo større den andel bliver, jo mere får vi en prisdannelse i totaløkonomien, der minder om prisen på PC'er eller smartphones eller alt muligt andet elektronik. Du får mere og mere for pengene. De holder prisen, men du får mere og mere, så du løfter altså produktiviteten helt vildt på den her måde, uden at du øger priserne. Så det ligger jo et låg på prisdannelsen. Men det betyder altså også, at du er relativt bullish. Altså du ved, vi skal igennem den her periode, og et af de spørgsmål, jeg har skrevet op her, det er vel, altså hvis vi kigger på sådan 3-6 måneder sigt, og du er growth investor, growth at a reasonable price, GARP, jeg fik introduceret begrebet, jeg vidste ikke, at det var det, du også brugt. Men kommer du til at møde lidt modstand? Er der nogen vej udenom, at du ved, at vi ved godt, at inflationsforventningerne de skal op nu, om de bliver forankret eller ej, det kan vi tage en diskussion, det mener vi ikke. Ja. Men er der nogen vej udenom, at det nok sandsynligvis er en
reopening trade. Det er de selskaber, der har højst indtjeningsvækst, som nok er de cykliske, og med stigende renter, at det er lidt de cykliske, eller de cykliske value-sektorer, der klarer sig godt her på, hvis vi kigger 6 måneder sigt i markedet. Hvad er din holdning til det? Jeg tror faktisk, at value, traditionel value, kommer til at klare sig super godt. Den der, har du fået den slide op her lige? Ja, det skulle jeg have. Ja, der var en enkelt, der ikke kunne se slicene, men han mente jo hans viruskontrol. Det er, egentlig det er min egen data. Jeg har bare taget MSCI Developed Market Value og Growth Factor siden 1970, og så rullet, hvordan ligger de i forhold til hinanden. Og så kigget på de år, hvor verdensøkonomien vokser mere end 4%, der har value en tilbøjelighed til at outperforme. Og den der sidste lange periode, hvor det steg rigtig godt i value-aktierne, det var den periode, hvor Kina havde usædvanlig høj vækst fra omkring år 2001 eller 2 hen til omkring 2010. Og så har det faktisk knævet lidt lige siden. Der var lige den der 2010'eren, den fremgår som en lille lysblå pind, men resten af tiden har vi ligget under. Så kommer vi hen i 2021, lige pludselig så har vi alle kriterierne for, at nu skal value køre. Og biler har fungeret rigtig godt i år. Banker er noget af det bedste, i hvert fald i Europa. Lige pludselig er det europæiske aktiemarked i rekordhøj. Efter 21 år, så er vi faktisk på det højste niveau nogensinde. det var da heller ikke så lang tid, det tog, efter alle har kaldt det billigt de sidste 10 år. der er nogen, der er langt om hjemme. Ej, man har fået udbytte undervejs, det er kun prisen. Jeg tror, at cykliske aktier, de kommer til at klare sig rigtig godt. De har jo egentlig gået meget pænt allerede. Jeg havde hvis vi tager sådan en helt enkel en, den har jeg så ikke nede i fond, men Danske Bank, den har jo sine kontroverser, men banker det hele tiden. Danske Bank er nem at følge med i, ikke? Jeg mente, den skulle stige til omkring 140-150 stykker i forbindelse med sådan en opening op, og renten bliver lidt højere. Og nu så jeg, der var en af de danske broker, der var ude at sige 145 her i de sidste par dage. Så det passer sikkert meget godt. Men skal den så stige til 160? Det ved jeg ikke. Altså, det bliver sgu lidt svært. Indre værdi er jo stadigvæk, er den ikke 185 eller sådan noget i dansk bank? Det mener jeg, den er. Det mener jeg. Jamen altså, vi ser det jo nu. ISS er jo en af de cases, hvis man var kommet lidt ind, hvor vi så har diskuteret aktiebilleder, eller aktiebilleder, for jeg har taget den, ikke? Den har været sej. De har ikke vil love noget. De leverer ikke på den korte bane. Men det her reopening trade, altså nu er den også begyndt at køre, ikke? Altså, du ved, om det er rigtigt, ja. Det ser vi ud på den anden side. Men det vil sige, du er sådan lidt mere en growth investor, tech investor der. Hvordan kommer du så egentlig igennem den her periode? Fordi du ligger vel lidt til at tro, at de næste 6 måneder, og så kan vi måske diskutere ud på den anden side der, om forventninger stadig til 2022 kan holde. Altså, en growth fund, som er op 17% i år, ikke? Det er altså helt usædvanligt, fordi growth index er op 0. Det som jeg gjorde, og jeg kunne ikke få nogen bekræftelse, udover jeg sad bare og studerede selskabets hjemmesider og kiggede, hvad pokker sker der på programmerne og sådan noget. Jeg købte Folkevogn big time. Lavede den til den største position i starten af januar, og det har jo fungeret super godt, ikke? Jeg har købt på 147 på den der Fortsøgen-aktie, eller hvad hedder den, Præf-aktien, og den ligger nu på 135 eller sådan noget nu her. Men det blev jo så også lige pludselig EV og tech. Jeg sad og kiggede på deres modelprogram, fordi de fortæller jo mere på modelprogrammerne, før at du egentlig kan se det i deres overordnede investorkommunikation. Og der fik jeg så, det var lidt svært at få bekræftelsen, men den kom jo så heldigvis her i marts på deres kapitalmarkedsdag, hvor efter aktien gik nærmest ballistik. Du har flyttet dig lidt, altså du har flyttet dig lidt over mod sådan, hvad du synes, at growth er a reasonable price, og ikke så meget tech, altså det er også det, du ligger til, hvis jeg ligesom prøver at opsummere det, og prøver at finde noget der, altså du ved, sådan er livet, hvis man kigger ind i de forventninger, må man prøve at flytte sig en lille smule, er det sådan? Ja, så kan du sige, Folkevogn, det er fuldstændig traditionel metaludstampningsfabrik nede i Wolfsburg, ikke? Oprindeligt. Men de prøver at bevæge sig hen til at være et softwarefirma på en mobility-platform. Så man hører ham der, Herbert Dies, stå og fortælle om fremtiden, så er han lidt, hvad hedder sådan noget, Steve Jobs-agtig i sin måde at prøve at fortælle, hvordan tingene skal udvikle sig i fremtiden. Jeg tror, Folkevogn bliver verdens største EV-selskab, men det gør ikke, at de kommer til at sælge 20 millioner biler. De sælger jo 10 millioner allerede, men det gør, at de kommer til at sælge 10 millioner elbiler. Og så måske
11 millioner, ikke? Det er, og tesen er vel så, at det er på en højere margin, så ikke? Altså, du ved. Ja, fordi du har i elbilsverden, så har du egentlig den computer, ligesom computer ting jeg nævnte tidligere, ikke? Så får du en anden. Du kan lige pludselig lave bilerne på en anden måde, så de bliver billigere at producere. Så putter du mere software på, det ene og det andet, de kan køre selv. Jeg har en ny bil derude, i hvert fald på lån til en periode. Den kan jo fandme køre sig selv på motorvejen. Den brokker sig, hvis man ikke holder poterne på. jeg vil lige advare mod det der med, at du kan ikke lægge dig til at sove. Nej, men svaret her er, at man flytter sig lidt, og du føler også, at man måske er nødt til at flytte sig lidt, hvis man har været en ren growth investor, fordi man, altså de næste 6 måneder kunne godt være sådan en value-cyklisk rotation, hvis vi skal opsummere det. Altså jeg vil være sådan lidt bange for nogle af de der meget populære softwareaktier og platformselskaber, som for øjeblikket handler på nogle helt vilde multipler. Der skal jo ingen til, at de falder 50%, og så ser de egentlig stadigvæk en lille smule dyre ud. Men så begynder det også at ligne noget. Der er et spørgsmål her, og den tror jeg, jeg vil overlade til dig, Ole. Du er rigtig positiv på semiconductor. Hvorfor altså din store position i Taiwan semiconductor? Jeg mener, det er en af dine helt store positioner, ikke? Hvorfor har han så egentlig ikke udviklet sig mere positiv i år? Der er et spørgsmål på. Jeg ved ikke, om du kan svare på det, Ole. Det er svært at svare på aktiekursen. Jeg har på den der, fordi jeg synes, vurderingen var blevet for høj. Og så skruede jeg kraftigt op på hukommelseschips i stedet for, hvor du har SK, Hynix og Samsung Electronics, og så har du Micron inden for DRAM-markedet. Det er 70% af hele hukommelsesmarkedet, det er DRAM'erne. Og der har du kun 3 udbydere. Nu tog jeg den der slide frem. Det ser altså ret positivt ud på, hvis du kigger tilbage, så i år 2000, så var DRAM-markedet cirka 10% af hele semiconductor-markedet. I dag er det omkring 30%, og jeg tror, det bliver 50% henne i 2030-35 stykker. Der skal bruges så meget memory, og du har kun 3 udbydere, og de kan jo næsten ikke installere ny kapacitet hurtigt nok. Men omvendt, så Micron, der er den seneste, der er opdateret omverden på, hvordan det går, de sagde, at vi har ikke travlt. Vi holder vores CapEx-program på 9 milliarder dollar. Vi skruer det op, hvis vi ser, at der er behov for det, men vi gør det kun, hvis vi kan få kunderne til at købe de chips, som kommer ud, de nye produktionskapaciteter. Det var sådan ret beroligende i forhold til tidligere, hvor de bare producerede. Og så tror du Intel-historien har haft lidt problem med TMC? Altså du ved det der med at det krigen mellem USA og Kina, og nu Intel jo så faktisk har fået mod til at investere i de der foundries, som vel var deres store positive effekt. Kan det have lidt at gøre med den kortsigtede udvikling, selvom resten af markedet er rigtig positivt i lige præcis den her aktie? Ja, altså det er Intel, det er sådan lidt kontroversielt, i og med at de er stadig verdens største mål på omsætning inden for semiconductors, men så gik de forkert i byen på de nye 5 og 7 nanometer sporbredder og fik ikke den produktivitetsgevinst, som Taiwan Semiconductor så har fået. Og hvis du kigger de to aktier mod hinanden, så er det ret tydeligt, hvad markedet har sat sin wager på, ikke? Men det kan jo være, at Intel, de har jo trods alt nogle dygtige ingeniører et eller andet sted gående rundt. Det kan jo være, at de kommer tilbage. Så den har stadigvæk benefit of the doubt i min verden. Og det er lige at Intel, de øger deres CapEx-program fra 15 milliarder dollar til 20 milliarder dollar i indværende år. Ikke? Det har også hjulpet Applied Materials og ASML og alle de andre, som leverer udstyr til de her bavianer. Men hvis jeg så en kort opsummerer, måske kigge lidt mere på memory chip, det er det, du har gjort. Jeg har fået et spørgsmål her. Fragtrater, så er vi lidt mere over i min boldgasser igen, Ole. Jeg tror, at fragtraterne har toppet. Jeg tror, I skulle se Mærsk-konkurrenten i går udtale sig omkring, hvor positiv han var, og hvor godt det var gået i Q1, og du ved, og analytikere, der nu begynder at kigge ind i anden halvår med stadigvæk stigende fragtrater, på trods af, at verden normaliseres og åbner sig, og vi begynder at forbruge andre ting. Nej, det tror jeg faktisk ikke, de har. Så du ved, jeg tror godt, jeg kunne være lidt bullish på DSV og Mærsk, men det synes jeg også, markedet er blevet lidt mere de sidste par dage. Men der var en af Mærsk store konkurrenter, siger, var ude i går og udtalte sig rigtig positivt om fragtraterne, og allerede der begyndte analytikerne at jumpe og sige, du ved, der er en negativ case i Mærsk, det er, at de falder over for cliff her, og fragtraterne begynder at falde i anden halvår, dem er de sådan set ved at tage lidt ud, så det tror jeg faktisk ikke, de gør. Time will tell, men der er i hvert fald nogle indikationer, at det gør det, og igen vender vi tilbage til, at verden buller afsted, indtjeningsvæksten buller afsted. Der sker noget efter sommer, når vi vil åbne op i økonomien, det vi frygtede på markedet osv., men der er noget, der tyder på, at alle de her sådan lidt negative historier om, så falder fragtraterne igen, fordi vi ikke skal forbruge ting osv. Der er noget, der tyder på, at det ikke er så, i hvert fald så stærkt. Så der er et spørgsmål her på Volkswagen. Den tror jeg, overlejser Ole, eftermarkedet nu, hvor el kommer på. Har du nogen holdning til det?
Ja, og det er rigtigt. Altså eftermarkedet, det er jo ret lønsom del af at have en bilfabrik, hvor du kan leve lidt af, at folk de kører ind i hinanden, plus bilerne slides, så der skal sættes nye dele i motoren og rundt omkring på bilen, ikke? Det, som er bevægelsen, det er i de nye revenue models for bilfabrikkerne, det går mere på software. Så hvis man går ned og køber en ID.3 eller en ID.4 i dag, så er den ikke, der er ikke op, software upgrade over the air, som det hedder. Men det kommer. Allerede de biler, der ruller ud fra samlebåndene i september måned, så vil du have over the air. Og det vil sige, så jeg ved ikke, jeg har ikke nogen Tesla. Men dem, som har en Tesla, der kan man jo, hvis man ikke er helt opmærksom, så kan du komme til at købe en softwarepakke, som du ikke lige havde overvejet. Og det er altså ikke småpenge, de vil have for dem. Så har du brugt $5.000 på et eller andet, som bil. Så det er revenue-modellen, der flytter sig over andre steder. Det er lidt svaret på det Ja, spørgsmål, i hvert jeg fald, hvis tror du også, spørger ude i markedet. du får meget mere 3D-printet. Altså hvis du tager den måde bilerne, det kan jeg anbefale alle, og næste gang man skal køre på ferie et eller andet sted i Sydeuropa, så tag lige en dag ekstra, og så kører ind forbi og tager et af de der rundvisninger, de har på BMW-fabrikkerne eller Volkswagen-fabrikkerne. Det er super sjovt at se, hvordan de laver det der og stamper det hele ud. Men den måde, det bliver lavet fremadrettet, der bliver det meget mere produceret i én enhed fra start af, så du ikke skal have de der robotter, der står og svejser på samme måde, som de gør i dag. Og så bliver selve den sidste del af samlebåndet, hvor folk de står og sætter lister på og rat og vinduer og alt det der, ikke? Det bliver også meget mere automatiseret, fordi du får væsentligt færre dele på fremtidens biler, så du får et lavere prispunkt, og det gælder bare om at komme først ind på den kurve. Dem, som ikke gør det, jeg er lidt bange for, den der Peugeot Fiat, specielt Fiat, at de ikke er hurtige nok. Peugeot skal nok være det, men hele Fiat-produktionen, den trænger også til en gevaldig opjustering for at komme med i den verden, der findes på bilmarkedet i 2025. Jeg tror ikke, for at svare det der med eftermarked, det falder ikke væk fra den ene dag til den anden. Oh, Men det er noget, nej. Det er, der de skal vi skifter skal være deres opmærksom revenue på. model, og du ved, jeg tror også, altså sådan mit syn har lidt været på det. Man skal mere passe på med underleverandører siden du ved, fordi eftermarkedet er jo faktisk også relativt præget af underleverandører, du ved, der leverer ind i eftermarkedet. Så der kan være nogle lidt større farer derude, hvis de ikke får flyttet sig ind på de rigtige punkter. Det er også sådan, jeg sådan føler, at når jeg læser mange analytikere, der skriver om bilsektoren, at det er det, de siger, at de skifter revenue modellen ud, og det er underleverandør siden, der måske kommer til at falde på, at der er de her mindre bevægelige dele i bilerne. Ja. Så er der et spørgsmål på Infineon, Ole. Jeg ser det. Jeg har Infineon, det vil, sammen med Hexagon Composites og Infineon, så er det jo mine, de jeg kalder mine signaturaktier. Jeg elsker de der to selskaber, og fordi de bevæger sig, nu er Infineon ligget lidt stille en periode, ikke? Men de bevæger sig egentlig meget godt, så man kan size dem lidt op og ned undervejs. Infineon, jeg ligger med en vækstrate på 9% de næste 5 år. Og så har jeg jeg mener, jeg bruger en tilbagediskontering på equity-delen på 5%. Og det gør, at jeg lander på en kursindeks, den skal ligge omkring 44. Ved 44, så vil jeg skrue kraftigt ned for blusset, ikke? Og den ligger 36 eller sådan noget i dag. Den har ligget lidt sidelæns, men de burde jo egentlig, nu kommer de ligger som et skævt regnskabsår, næste gang de kommer med tal, så burde det være en af dem, som faktisk siger, den der shortage, vi har set på bilsemiconductors, den har vi brugt til at sætte prisen op 10-15%. Og en prisforhøjelse, det koster jo ikke mere at lave de chips. Den burde jo gå mere eller mindre direkte ned til pre-tax-linjen. NXP, som er konkurrent, de har allerede ude at melde 15% stigninger. Renesas ude i Japan, de har ikke sagt noget tal, men de siger, at de arbejder individuelt med hver af deres kunder på at øge priserne for at ligesom imødekomme den Så der det kan man måske prøve at se efterspørgsel, hen der af er. som en case, at der kommer de her prisstigninger, der ligesom løfter niveauet der. Og så Ja. vender vi jo lidt tilbage til, er du helt sikker på, at det der inflation, det ikke kommer til at stikke? Nej, jeg spøg til side. Jo, det faktisk, jeg lyttede BO-resultatet, viste jo, at der nævnte de, at de har løftet priserne med 10%. Og på hele BO's omsætning giver det et løft på 2-3% i løbet. Ikke i indeværende år, men næste år, ikke? Men om det giver sådan en generel inflation i hele samfundet, det har jeg jo svært ved at se. Også det samme for telefoner og PC'er og så videre. Om det er det, der løfter det. En ting, der kan løfte inflationen, det er fødevare. Vi kigger på, hvad hedder det, majs og hvede og sådan noget. Det er ikke noget, jeg bruger synderligt meget tid på. Man kan bare se priserne
på råvaremarkedet, de stiger. Så får vi et spørgsmål her. Jeg ved ikke, om det er lige din boldgade, Ole. Hvis du skulle vælge mellem AP Møller, DSV og DFDS, hvad vil du så vælge? Du ved, nu har vi lige snakket om stigende fragtpriser. Jeg ved ikke, om det er din helt boldgade. Det er tre. Faktisk så synes jeg, at jeg har kigget en del på DFDS, fordi de er ret langt inden for, de kommunikerer en del omkring deres hydrogenskibe i fremtiden. Og det synes jeg ser spændende ud, men stadigvæk så salger de jo rundt på bunker oil. AP Møller er jo sådan en digitaliseringsindringsvirksomhed på end-to-end, og den vej rundt kommer de ind på DSV, som er desværre en af de aktier, jeg faktisk fuldstændig har mistet hele mit liv, eller ikke været investeret i på den måde, man burde være investeret. Vi lavede lige i aktionærforeningen en survey, og der var DSV det selskab, som de 1500 anspurgte havde mest tiltro til. Den står i børsen i dag, den survey. Og her tror jeg, svaret er, hvis du vil være helt sikker, så kører du DSV. Ja. Det er de sidste 30 års historik viser. Hvis du tror lidt på, at AP Møller Mærsk, for jeg er ret sikker på, at du ved, at der kommer opjusteringer, du ved, løbende igennem året på den, så du bliver ikke mødt af, at den trods alt måske er ved at ramme nogle prisniveauer. Tror du på, at de formår at digitalisere sig, jamen så ligger der måske nogle gode muligheder. Jeg tror ikke, du bliver ramt, og så er det faktisk DFDS, som jeg ikke længere kan svare på, for de blev kunder hos os. Så, men hvis man, okay. Man kan prøve at se nogle gamle indslag for at sige, at om jeg var positiv eller ikke positiv på den, og der var jeg vel egentlig relativt positiv på deres opkøb, de går i gang med ude i det her row-on, row-off kølemarked. Så det er tre gode bud, og det er så lidt efter, hvilken profil man ønsker man. Sikkerhed, så vælge 30 års historik, der viser, at der er en topledelse i Danmark, der har performet. Skulle være mærkeligt, om de holdt op igen, og det er DSV. De andre er måske lidt mere spændende, du ved, og lidt mere svingende, og måske med lidt større opside på de nuværende niveauer. Jeg ved ikke, Ole, jeg tror desværre, tiden er ved at rende lidt ud for os. Vi kunne blive ved med at snakke i timer. Det går hurtigt, godt selskab, Michael. Ja, det gør det jo. Men hvis vi ligesom kan prøve at opsummere. Ja, du er lidt nervøs for inflationsforventninger og renteforventninger, men det har altså ikke fjernet din aktieoptimisme for 2021. Ja, du ved, du er nok nødt til at kigge lidt mere mod value-orienterede aktier her på den korte bane. Er det sådan nogenlunde opsummeringerne? Det er det. Så den der lidt barnagtige tegning, jeg lavede tidligere i året, som vises på skærmen nu, ikke? Den der lille dyk, der kommer hen i sommermånederne, det tror jeg altså stadigvæk sker. Men april er den bedste aktiemåned i hele året. Q1-resultaterne, de er altid vidunderlige. Vi er ikke begyndt at sænke vores estimater endnu, og det går altid nogenlunde for virksomheden. Det er 14 ud af 15 år, sidste 15 år, der har du fået godt afkast i Q1-regnskabssæsonen i april. Men så bliver det også derefter maj, med det verdenskendte ordsprog, sell in May and go away. Men det er ikke altid, det virker. Det virker aldrig, i 40% af tilfældene. Med spare aktieinvestering var så nemt, at vi kunne sige ordsprog, så jeg tror måske endda, jeg kan trække lidt længere ind, men jeg er også enig om, hvis der er nogle diskussioner, og det ligger stadigvæk bag ved overfladen det her, og hold nu stadigvæk øje med renterne. Ja, det er gået væk, fordi vi har fokuseret på regnskaber nu, men det er ikke væk, og hvis man så lidt i en slideset, så har du også vist, at det er relativt dyrt, og skal vi over 2-2,5 hen mod 3, og der er selvfølgelig langt, og det er voldsomt osv., så skal det koste i aktiemarkedet. Sådan er effekten bare at rende, ikke? Hvis jeg så nogenlunde skal opsummere det. Og så er det faktisk det sted, der sidst bliver skudt ned, det er value-aktierne. Ja, det vil det være i det der. Og det er jo derfor, man har faktisk også lidt en beskyttelse mod det her stigende inflationsscenarie der. Ja. Så du ved, jeg er også growth investor. Jeg glæder mig til, at den tid vender tilbage igen. Jeg er også begyndt at skifte lidt af min value med growth, fordi jeg ikke kan vente mere. Men skal vi være helt ærlige, så er det nok egentlig value, der er det rigtige sted at ligge her på den korte bane. Ja, så bare vær tålmodig. Når så endelig i efteråret, så skal du have growth igen. Ja, det tror jeg faktisk. Og stable earners, som ikke er fuldt med. Enig. Jeg tror faktisk også, at den danske farmer kunne få lidt hen i efteråret der. Jamen, den tager vi næste gang. Vil du have, Ole? Jeg får dig snart inviteret igen. Lad os se, om der skal gå et helt kvartal igen. Jeg siger mange tak, Ole, i hvert fald for en masse gode spørgsmål. Og tak til dig, der lyttede med, og god weekend. Ja, god weekend.